For min hustrus og ene vegne takker jeg dem og Norges regering for dette møde og denne hjertelige hilsen. Kaldet ved det norske folks tillid til at være Norges konge, vil jeg sætte al min vilje og alle mine evner ind på arbejdet for at befordre Norges velfærd og lykke. Men forudsætningen for, at dette mit arbejde skal lykkes, er, at jeg tør regne på det norske folks tillid og støtte. Dette beder jeg dem, mine herrer, alle efter evne være i sin stilling og yde mig. Så vil vi tillidsfuldt se fremtiden i møde. Lad os samles i et levende Norge.